vold meget rod her på det her bord. Føj, godmorgen alle sammen, og velkommen til den her vlog. Inden vi går i gang, kan jeg lige huske at sige, at den her video, den er betalt og præsenteret af Biotherm. Jeg ved ikke, om I kan huske det, men for ikke så lang tid siden, der var jeg jo i Paris for at skyde den her kampagne for Biotherms tre nye produkter, som var deres Aqua Super Concentrates. Mega fed oplevelse, som jeg virkelig taknemmelig for, at jeg fik. Men nok om det. I dag, der tænkte jeg egentlig, at jeg ville vlog, fordi jeg er lige blevet færdig med 2.G, eller rettere sagt, jeg har læseferie nu. Så det er mega lækkert, og jeg synes, det er så vildt at tænke på, at jeg skal til 3.G lige om lidt. Det er jo skørt. Jeg ligner slet ikke en, der går i 3.G. Jeg ligner nærmere en af de der brobyggere, der kommer og besøger skolen, fordi de skal finde ud af, om de vil gå på skolen. I hvert fald så sidder jeg lige og gør mig klar. Jeg har lige lavet noget kaffe. Det eneste, jeg lige har noget at lave, det er min øjenbryn, og så har jeg lige taget noget creme på. Og det næste, jeg så skal til at bruge, det er faktisk en af de produkter, som det var, at jeg var nødt til at skyde den der kampagne for. Og det her, det er så Aqua Glow, som jeg også fortalte i min vlog, at jeg var begyndt at bruge sådan hver dag ind i min morgenrutine, eller hvad man kan kalde sådan noget der. Fordi jeg er mega glad for den her. Jeg synes virkelig, den er god. Det er nærmest sådan en highlighter i en creme, føler jeg lidt, fordi den giver sådan virkelig godt glow. Men det jeg egentlig bare plejer at gøre, det er egentlig bare at komme den på. Jeg kommer ikke så meget af min pande, fordi at min pande, den har det lidt med at blive hurtigt fedtet. Og jeg vil helst ikke have, at den sådan skinner for meget, hvis det giver mening. Jeg tror godt, I sådan kan fornemme, at den giver sådan det der highlighter glow. Hvilket jeg synes er vold nice, fordi at det er jo ikke ligefrem, fordi sådan makeup er mega sund for huden. Så synes jeg, det er meget nice, at man kan finde en creme, som oven i købet er sund for huden. Jeg tror faktisk aldrig, jeg sådan har vist jer, hvordan jeg sådan normalt gør mig klar på sådan en normal hverdag, eller hvad man siger. Altså det eneste, jeg gør, det er at bruge en creme, så laver min øjenbryn, mascara, og så bruger jeg den der glow ting. Det er stort set det eneste. Men i hvert fald så tænker jeg egentlig bare lige, at jeg har sådan noget tøj på, og så skal jeg i den grad have noget morgenmad, fordi jeg er røvsulten. Let's get something to eat. Jeg skal lige ringe til min far, fordi i forgårs, ja, der købte jeg sådan 5 bananer, og de er alle sammen væk, så det forstår jeg ikke helt. Så nu skal vi finde ud af, hvor fanden de er henne. Og hvis de har spist dem, så bliver jeg fandme sur. Ja, det er mig. Nå, det er fordi, at hvor er alle bananerne henne? Vi spist. Hvad? Hvorfor? Fordi vi er sød. Ej, det er dårlig stil. Sådan fuck you. Ja. Og I siger, at vi skal handle selv, og så kommer I og spiser min mor. Nå, men tak for lort. Ja, det er så lidt. Ha' det helvedes til. Ja, ligesom at se ud. Hej. Fuck, de er nederen, mand. Mine forældre har lige indført sådan en ny politik med, at mig og min lillebror selv skal handle, fordi at de ved ikke, hvad vi gerne vil have og sådan noget der. Og så har jeg lige købt 6 bananer for 2 dage siden, og så har de fandme spist dem alle sammen. Jeg havde lige glædet mig til at skulle have den dejligste smoothie. Nå, men vi laver en anden smoothie, hvor man skal bruge jordbær, avocado og noget sojamælk. Jeg har lige spist min morgenmad. Jeg filmede ikke lige at spise, for jeg tænkte ikke, det var særlig relevant, eller hvad man siger. Men jeg skal lige tage rundt mit værelse, fordi det ligner seriøst. Jeg ved det ikke, jeg har ingen ord for, hvad fuck det ligner. Og så har jeg faktisk ikke fortalt jer sådan, hvad jeg skal i dag, men jeg skal i hvert fald i IKEA med min veninde, som er min nabo faktisk. Fordi at jeg skal have fat i sådan nogle mørklægningsgardiner, fordi her om sommeren, så bliver der fucking varmt ind på mit værelse. Fordi hele den der væg, der er lige der, det er fuld glas. Væg, eller hvad man siger, altså det, der er kun vinduer. Så det vil sige, at der er omkring klokken 3-5, der er der ulideligt varmt herinde. Så jeg tænkte, at købe sådan nogle rullegardiner, og så sætter jeg dem sådan om bagved, hvis det giver mening. Og så i aften, der har jeg en aftale med min lillebror, om at vi skal ind og spise ind i byen. Men jeg troede faktisk, det ville blive bedre vejr i dag. Så jeg havde lidt håbet, at vi kunne købe et eller andet, og så sætte os ned ved havnen eller sådan noget. Altså, I skal prøve at se min værelsessituation. Det er så ulækkert. Jeg kan slet ikke have det. Min seng, jamen jeg ved ikke, hvad fanden der sker. Men det mest klappende fandme det her er, der står sådan, hvor mange glas er der ikke lige? 4 glas, og herover står der også 2 glas, nej, der står 3 glas, og en fucking skål med yoghurt fra i går. Det er så ulækkert. Så alt det her, det bliver lige nødt til at rydde op, for jeg kan simpelthen ikke holde ud at være herinde. Jeg har fået ryddet mit værelse op nu, og jeg tænker lige, at jeg vil gå en tur med min hund. Det regner faktisk virkelig meget lige nu, men jeg har virkelig brug for luft. Jeg har vold ondt i hovedet. Og vi har ikke flere Panodiles, så nu må jeg tage andre metoder i brug. Skal vi ud og gå en tur? Det tager jeg i hvert fald som et ja. Cutie! Verdens bedste hunde er jeg. Typen, der ikke magter at tage en snor med, så man skal undgå alle, der kommer på sin vej. Jeg er bare verdens bedste hunde er jeg. Jeg ved det godt. Jeg vil ikke sige det. Jeg ved det allerede. Når jeg slukker kameraet nu, end det bliver vat. Done. Er du glad nu? Okay. God reaktion. Så jeg skal i IKEA nu, og jeg har fået det mega vilde outfit på.
Mit, stativ, det valgte lige at gå i stykker, så I får altså ikke nogen klip her fra bilen af. Men Sofie, hun kommer nu, og så kører vi bare lige IKEA. Er det så ubehageligt at være i en elevator? Men nu er vi jo oppe, at vi er blevet snit. Nej, men jeg skal i hvert fald have mine gardiner. Sofie skal have nogle planter, fordi Sofie hun er obsessed med planter, fordi hun er skør. Hun vil gerne forvandle hendes værelse til zoologisk have. Hun mangler bare dyrene. Eller hun har jo selvfølgelig sig selv, men hun mangler lige nogle flere. Nej, det er den der. This one. Mission complete, faktisk. Sofie er i plantehimlen. Se nu der. Man må sige, at den hænger i hvert fald. Jeg tror, alle har set en masse glad for at se en plante. Hold da kæft. Har du ikke engang styr på, hvad for nogle planter du har derhjemme? Hvad var det igen? Skørt. Det var faktisk hårdt. Surt. Så vi har været i IKEA nu, og jeg har købt en slush ice. Og Sofie, hun gjorde det sjovt. Der er sådan en sådan et køleskab eller sådan noget, der står sådan lige ved siden af disken. Og så siger hun, at hun vil have den der kakao. Og så tror hun ikke, der er glas for et stikker bare. Og det der glas, og så er sådan, ej, jeg faktisk sådan ondt. Det så så sjovt ud, at ham der mand, der stod ved disken, jeg synes bare ikke, det var sjovt. Så jeg lige kom hjem fra IKEA, og jeg fik købt mine gardiner. Og så på vejen hjem, der kørte vi lige ind og hentede en pakke, som jeg havde liggende fra magasinet. Som jeg tænkte, jeg ville åbne. Men jeg har længe lidt efter en sådan hættetrøje, som ikke havde den der kant nede i bunden. I ved, sådan bare går sådan straight ned. Fuck, hvor nice. Ja, den er sgu da mega fed. Okay, så nu har jeg lige taget de der bukser på, som jeg sådan har købt den her trøje til, eller hvad man kan sige. Og det er egentlig bare de her hvide nogen fra Champions, så det er sgu meget lækkert. Så jeg sad og redigerede, og så blev jeg mega træt, så jeg har lige sovet i sådan 20 minutter eller sådan noget, ikke særlig længe faktisk. Men nu skal jeg i hvert fald bare lige have noget tøj på, og så skal mig og min lillebror ind og spise. Jeg er røvsulten, så det passer mig faktisk rigtig fint. Mig og min lillebror skal jo ind til byen nu for at spise, og jeg har jo lige sovet. Og jeg kan i hvert fald lige mærke, sådan, at min hud den har lige brug for et eller andet sådan. Så jeg tænkte, at jeg lige ville gå ind og bruge den her Aqua Pure, som er sådan en serum, der ligesom sådan opfrisker huden. Og især hvis man sådan har fedtet hud, så skulle den her være rigtig god. Især heroppe i min pande, fordi den bliver hurtigt fedtet. Den her, den bruger jeg faktisk også tit sådan inden jeg skal træne. Fordi jeg har det med tit at sove, inden jeg skal træne for at få noget energi. Og når man så vågner igen, så kan ens hud godt være sådan totalt fedtet og forvirret og sådan noget. Så der synes jeg, at den her er ret god. Nu har jeg også selv fedtet hud, så derfor så passer den her rigtig godt til min sådan hudtype. Og det fik jeg også at vide der i Paris, at det var den, som sådan passede bedst til min hud. Noget jeg også synes, der er mega lækkert ved de her produkter, det er, at det sådan udjævner sådan din hudtone, så man har den samme sådan tone over det hele. Forældrene, de er ude og hente mad til dem selv, fordi vi ikke spiser hjem, så vælger de at udnytte det. Så køber de også mad udefra. Så det var dejligt. Nå, men vi kører i hvert fald nu. Mig og Frederik kørte ind til byen nu, men i hvert fald så tænker vi, at vi tager på Burger Shack, fordi at jeg er ambassadør for Burger Shack. Vi tror også, at vi tager maden med, og så kører et eller andet sted hen, fordi det kunne være hyggeligt. We got our food. Nu kører vi ned til havnen og spiser. Åbn den fucking bil. Jeg gider ikke over at trække håndtaget. Solen skinner altid på en vinder. Kom nu, vores mad bliver kold. Det er mega godt vejr. Så jeg har fået en normal burger og pommes frites og chili mayo. Og Frederik har fået med kylling. Og så har vi Pepsi. Mega god udsigt. Date. Men det var meget hyggeligt. Fuck dig altså. Okay, så har jeg ikke rigtig lige opdateret siden, at jeg kom hjem efter mig og min lillebror var ude at spise. Men siden jeg kom hjem, har jeg faktisk bare lagt og redigeret for sindssygt. Virkelig bare redigeret non-stop. Men jeg skal egentlig bare tage i seng nu. Og nu har jeg vist jer 2 ud af 3 af de der Aqua Super Concentrates, som Biotherm er kommet ud med. Og den sidste, som de er kommet ud med, det er deres Aqua Bounce. Som jeg også nogle gange har brugt sådan inden jeg går i seng. Fordi at den gør ligesom sådan, at når du vågner op dagen efter, så er din hud sådan totalt fugtet og bare sådan klar. Hvis man kan sige det sådan. Så den tænkte jeg også lige, at jeg vil bruge nu. Og den her, den er sådan meget flydende i det. Jeg fik faktisk heller ikke fortalt, men det der er med de her cremer, det er, at når du påfører dem på din hud, så laver den ligesom sådan et lag, hvis man kan sige det sådan, som sådan beskytter for alt det, der kommer sådan udefra. Fordi det tidspunkt, hvor din hud, den er sådan allermest udsat, det er jo, når du går udenfor, fordi der kommer så meget, der bare rammer din hud hele tiden. Det er i hvert fald noget, jeg synes er mega rart sådan at vide, at din hud er beskyttet, når du går udenfor. Så det er det sidste produkt i serien, og den her har faktisk ikke brugt sådan lige så meget som de 2 andre. Egentlig mest af alt, fordi at jeg har den her meget fedtet hud, så jeg har ikke brug for så meget fugt. Så jamen, jeg vil i hvert fald bare lige børste tænder nu og hoppe i seng. Jeg håber rigtig meget, at I har nødt til at se med i den her vlog. Men det har sgu været en god dag, og jeg håber rigtig meget, at I har nødt til at se med. Og som egentlig bare er mega, mega skønt. Indtil vi ses næste video. Hej.